Hallo, ich bin der neue Narzisst. Og min neurologi, det er, at vi skal have et statsstyret samfund, hvor staten er den med magten. Der skal ikke være nogen, der tror, de er mere end andre. Så det skal være et lige samfund, hvor alle arbejder for en fælles mål, som selvfølgelig er at overtage verden og få alle jøder udslettet. Og så er det selvfølgelig kun folk af den ariske race, der kan være en del af vores samfund. Folk med direkte slægt til den tyske nation. Og ja, det tror jeg er meget vel. Ja. Meget vel af det. Det er et godt samfund. Ja. Jeg er den konservative. Jeg ønsker at bevare det fungerende samfund og alle traditionerne. Fordi at mennesker, de er svage, de er ufornuftige, og de ja. Gud, kongen og fædrelandet. Ja, jeg er socialist, og min ideologi det er, at alle mennesker de er lige, og så skal det det godt med en masse høj skat, og sådan så vi kan have gratis sygehus og alt den slags. Og ja, det er ikke sådan det. Jamen, jeg er så liberalisten i den kloge firmandsgruppe her. Jeg går selvfølgelig ind for et frit marked, enhver sin egen lykkes smed. Vi er alle sammen et stærkt individ, så at sige, ikke at vi alle sammen er lige stærke, og at der ikke er plads til ulighed, fordi det er en nødvendighed af et liberalistisk styre. Ja. Hvad skal vi gøre til her? Jeg kan tage det hele. Altså, hvad vil I så gøre med jøderne? Med jøderne? Dem skal der være plads til, hvis de kan yde en indsats. Nej! Så, det skal der ikke. Så er det fint. Og der skal være plads til alle. Nej, det kan I også godt se. Alle mennesker er lige. De er mindre intelligente end os. Nej, bare man følger Du skal ikke snakke, du er jøde. Nej, jeg er jøde. Jøde eller jøde? Det er en afs. Er demokratiet til besvær, og burde vi bare have en lille elite til at styre landet? Ja. Demokrati, det er okay, men altså, jeg ved bedst. Jeg skal nok tage beslutningen for mit land, i hvert fald. Som så også bliver jeres land. Jamen, demokrati, det skal vi helt sikkert have, men jeg vil så sige, at staten den skal have langt mindre magt, end den har nu i dag. Vi skal have et frit marked. Det er den usynlige hånd, der skal styre det, der foregår ude på efterspørgsel, det, der skal styre markedet i vores samfund. Og jeg synes helt klart, at staten bare skal være der for at have styr på militær og politi. Og så er vi alle sammen så stærke individer, at vi godt kan klare os selv. Vi er alle sammen individualister. Skaber lighed, frihed for den enkelte? Må vi lige debattere emnet færdigt med det her? Vi er ikke færdige, eller hvad? Nej. Jeg synes, det er fint, som det er nu i Danmark. Og jeg synes ikke, der er nogen problemer. Og det er også det, alle vil have. Så det er jo bare noget pis. Nej. De er jo inde i økonomisk krise. Problemet er alle dem, I vil hjælpe og bruge penge på. Unødvendige penge, når vi kan bruge dem på at bygge krigsskibe og alt muligt lækkert. I stedet for. Det er alt for nemt at hoppe over, hvor gader er lavest i et socialdemokratisk eller socialistisk samfund. At du bare kan gå ned på kontoret for dagpenge, bare ved at gå i lidt aktivering og sådan noget. Det går slet ikke. Vores økonomi presser os sammen på grund af de sociale ydelser. Vi skal have et meget mindre sociale ydelser, lavere skatter, så må man selv arbejde sig op gennem rækkerne for at få råd til forskellige ting. Nej! Jeg synes, det er meget fint, at lidt dumme mennesker kan få nogle penge, så de kan klare sig og have et godt liv også. Er I klar over meget medicin og lægehjælp, vi kan finde ud af, ved bare at lave en masse forsøg på alle jøderne? Vi må komme videre. Vi kan virkelig komme langt i den medicinske udvikling. Nej. Kom med det sidste spørgsmål. Skal vi lige få noget nyt at debattere om? Eller? Ja.
skaber lighed, frihed for den enkelte. Lighed og frihed for Altså den nu er samfundet jo ligesom et træ. arbejde, Max Boy. Skaber lighed, frihed for den enkelte. Er det Ja. det, du snakker om? De er lidt Nej, det gode, gør og dem, der har penge, de sidder oppe i toppen, mens alle dem, der ikke har så mange penge, de er nede i bunden. Lighed det skaber netop ikke frihed for den enkelte. Hvis der skal være lighed, så bliver det falsk, at de stærke de skal gøre svagere, og de svage skal gøre stærkere. Det går slet ikke. Ulighed, det er klart en nødvendighed, fordi hvis der ikke er nogen, der er bedre end andre, så er der ikke nogen, der får mentaliteten til at knokle sig op gennem samfundet og give dem en skalle og udvikle det her samfund. Man skal arbejde for tingene, og hvis der ikke er ulighed, så sætter folk sig på deres flade røv og laver ikke en skid. Så ulighed er klart en nødvendighed for samfundet. Det er løgn. Det er altså godt, at alle er ens, og alle har det godt. Selvom man er lidt dum, eller hvad man er, og ikke så godt stillet. Så skal man stadigvæk have mulighed for at klare sig godt igennem livet. De skal huske på, hvor stærke vi kan være, hvis vi er én nation. De stærke skal altid hjælpe de svage. Så de fattige, de skal bare til De svage, de skal bare arbejde hårdere for arbejdsmarkedsfrøj, og de skal bare knokle som os andre. Og én nation kan vi klare det helt. Én nation.